Okay, velkommen til den her video. Jeg har Veronica med. Jeg er Freja, og det er Veronica. Og dette er vores YouTube-kanal. I dag der vil vi Så hvorfor har du mig med? Den gled. Fordi du også har mig med. Okay. Vi har hinanden med. Vi vil lave en channel. Hvem der kan Stå i planken længst. stå i planken lige længst tid. Ja. Så vi vil gå i gang. Kom så vi. 3, 2, 1. Er jeg helt rød i hovedet, eller hvad? Det er hårdt. Jeg kan mærke, at min mus, den gynger lidt. Er der nogen, der går på min bro? Der er en hel bro. Jeg snører. Og jeg vandt! Ikke. Yippie! Jeg vandt! Hej. Bye bye!